Skal du tage et billede, når du ved ikke, hvordan det ser ud af? Og så skal du bare tage et billede. Lukket op nu. Det er nok det mest åndssvage, nogensinde har lavet. Hey, jeg tror, det er fordi, du har gennem skålen på sådan en Og så stopper du den, og så tænder du den igen, når det kommer. Jeg ved ikke, om man kan det. Så lad den bare køre. Så kan man selv redigere filmen. Jamen, så bare tage lyden af, og så lægge noget dejlig musik ind over. Og så speed den op. Nej, der skal... Jeg kiggede ikke engang på dem, jeg kiggede kun igennem noget. Der skal ikke noget. Nu kommer de. Det er bare sådan noget... Bliver de bare ved med at ligge dernede? Det er fuldstændig sjovt. Hvad med jer? Så.